Hvis man gerne vil være med til at støtte om det danske landshold, vil det være en god idé at komme ned forbi Sportmaster og se vores store udvalg af lige fra fantrøjer til de rigtige landsholdstrøjer. Prisforskellen mellem de to trøjer, det er, at den rigtige landsholdstrøje ligger på 599. Hvis man skal over og have den i langærmet, så koster den lige 50 mere. Og så er der også den lidt billigere fantrøje, som står til 169. Forskellen på de to trøjer er, at det her er den originale spillertrøje, som spillerne spiller i. Og der er der en masse, hvor det handler om fællesskabet, hvor man indenunder trøjen kan se alle klubberne, der er i Danmark. I Danmark der er vi rigtig glade for fællesskabet. Det kunne fx være bare at købe en sjov bøllehat, så man ligesom har noget, der er rødt og hvidt på. Man kan sagtens bruge landsholdstrøjerne til noget andet end bare fodbold, da det er en god måde at vise, at man er fra Danmark, hvis man nu fx skal ud og se Tour de France eller OL. Bare man kan se de røde-hvide farver, er et godt tegn på, at man støtter op omkring Danmark.